Fredag den 13. januar var førstegærende til årsprøve i enten almen sprogforståelse eller naturvidenskabelig grundforløb. Dette var deres første mundtlige prøve på gymnasiet, så nerverne sad for mange elever uden på tøjet. Vi var færdige. Jeg går ind og melder mig syg. Til den naturvidenskabelige prøve havde eleverne udarbejdet en rapport, som de skulle ind og forsvare foran deres lærer. I AP træk eleverne en tekst, som skulle analyseres og derefter oversættes. Niki fra 1. Y, der var oppe i naturvidenskabelig grundforløb, var blevet yderligere nervøs over at tænke på datoen. Ja, jeg har tænkt rigtig meget over datoen, i og med at det er fredag den 13. og sådan lidt en ulykkesdag, så det var lidt på forhånd dømt til at gå galt. Hvordan gik det den? Altså, jeg synes, det gik godt. For jeg synes, jeg havde rigtig godt styr på min opgave og forberedt mig rigtig meget. Men det var lærerne vist ikke helt enige med mig i. Altså, jeg synes, der var rigtig god opbakning fra lærerne, men de stillede rigtig mange spørgsmål. Sådan nogle små spørgsmål og afbrød en rigtig, rigtig meget, når man ligesom prøvede at fortælle noget. Den 23. januar var der fra kl. 7:30 til kl. 9:30 orienteringsaften for potentielle elever og forældre på skolen. De mange fremmødte kom for at få et indtryk af skolen og forsøge at få besvaret eventuelle spørgsmål. Efter oplæg fra rektor var der opstillet stande i kantinen, hvor lærere svarede på spørgsmål fra kommende elever og forældre. I klasselokalerne var nuværende elever mødt op med deres lærere for at vise fagene frem. Flere af de nysgerrige deltagere var efter orienteringsaften mere bevidste om, hvad de vil. Blandt andet Emma på 15 år fra Nørresundby. Hvorfor har du valgt netop Nørresundby Gymnasium? Fordi jeg synes, det ser godt ud. Eller sådan, ja. Og det ligger ikke så langt fra, hvor jeg bor. Det er tæt på. Og så synes jeg, at dem, der går her, også søde. Er du blevet mere sikker på, at du skal på gymnasiet efter den her aften? Ja. Nu har jeg også bestemt mig for, hvad jeg vil. Altså sådan. Hvilken linje? En naturvidenskabelig linje. Ja. Jeg synes, jeg har det rigtig hyggeligt. For I virker sådan venlige og søde. Den 20. januar blev der igen afholdt fredagscafé på Nørresundby Gymnasium og HF. Her valgte nogle af skolens lærere og elever at runde skoleugen af, hvor fredagscaféudvalget som sædvanligt sørgede for forfriskninger. Fredagscaféen startede umiddelbart efter 4. lektion og sluttede igen kl. 3:30. Christoffer fra 2. X var en af de elever, der var mødt op. Ja, der er ikke så god opbakning om det, som der egentlig burde være. Der er jo øl. Hvorfor er der ikke det? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg kan ikke forstå det. Jeg synes, det er hyggeligt. Det er noget øl. Ja, også. Man kan snakke med alle mulige mennesker fra alle de andre klasser. Ja, man kan spille Scrabble, hvis ikke man har en smartphone. Og man kan spille mejer og spise chips. Alt det fede. Hvad laver I lige nu? Hvad vi laver nu? Drikker øl. Takker. Skål. Ja, skål.